Velkommen endnu en gang til introduktion af månedens salme her fra salmebogstillægget 100 salmer. Juni måneds salme hedder Der flammer en ild over hav og jord, og det er nummer 833 her i tillægget. Salmen, som vi skal synge her i juli måned, er en pinsesalme. Alene titlen, at der flammer en ild, ja, det leder jo tanken hen på beretningen fra apostlenes gerninger om, hvad der skete den første pinsedag i Jerusalem. Men det er også en salme, hvor naturens liv og lys kobles sammen med kroppen og sindets liv og lys, for til sidst at sætte sammen med Kristus og det liv og lys, som Kristus vil fylde os med. Og for at forstå det, så skal vi forstå, hvem salmedigteren er. Hun hedder Vibeke Gundelach. Vibeke Gundelach var oprindeligt uddannet lærer, men tog så selvuddannelsen til præst. Men hun ønskede sig ikke et fast præsteembede, men arbejdede i stedet som vikar flere steder, fordi hun ville have tid til at koncentrere sig om netop at skrive salmer. Så hun har udgivet mange salmer, mange af dem på eget forlag, og denne måneds salme er udgivet i salmesamlingen Som havets lys, vestjyske salmer. Vibeke Gundelach døde i 2010 og er begravet på Stadig Kirkegård, men hun boede hele sit liv på egnen omkring Ringkøbing Fjord og Vesterhavet. Og det bærer hende, mange af hendes salmer også præg af. Versene i Der flammer en ild over hav og jord er fyldt med mange naturskildringer, som vi må forestille os, at hun har gjort sig på i området der. Solen, der er ved at bryde igennem som en flammende ild, den spejlblanke fjord, lærkesangen, der jubler mod himlen, for blot at nævne nogle eksempler fra de tre første vers. Det lys, der flammer som en ild over hav og jord, er også det lys, der strømmer gennem sjæl og sind. Lyset er livgivende, og lysets virkning er som kildernes klare drikke, som salmedigter også digter. Men lad os nu høre Elisabeth spille melodien, og vi har valgt at synge salmen på en lidt mere kendt melodi, nemlig melodien til Apostlene sad i Jerusalem. Mange af vores gode pinsesalmer er skrevet af Grundtvig. Som for eksempel i al sin glans nu stråler solen, du som går ud fra den levende Gud og kærlighed og sandhedsånd, for blot at nævne tre af de mest kendte. Nogle fortolkere har hævdet, at Vibeke Gundelach, der har skrevet denne måneds salme, fortsætter en Grundtvigs tradition ved at bruge nogle af de samme ord som Nikolaj Frederik Severin. Ord som sletter, kilderne, trang, bånd, levende vand, evighedsøjeblikke. Og her i salmens tredje vers bruger hun så endnu et grundtvigsk salmebillede, når hun beskriver, at menneskets inderste trang er at løfte sig mod himlen op til Gud af morgens himmelstiger. Det med himmelstigen, det kender vi jo både fra beretningen fra 1. Mosebog, men også fra Grundtvigs julesalme, velkommen igen Guds engle små, hvor vi hører, at englene vandrer op og ned på salmens tonestige. Men nu efter tre vers i salmen, hvor naturen er i centrum, som et billede på menneskelivet, ja, så følger nu de tre sidste vers, hvor det er Kristus, der er i centrum. Almægtige Kristus, digter salmedigteren. Det overrasker og måske lidt, at henvendelsen ikke sker til den almægtige skaber Gud Fader. Men ifølge Matteus evangeliet sidste kapitel, ja, så er det jo også Jesus, der får givet al magt i himlen og på jorden. Salmen beder nu om, at den ild og ånd, der er i Kristus, skal sprænge vores
selvsyge og den isnende kulde, der er i vores selviskhed og selvoptagethed. Og så slutter salmens sidste vers ellers af med at forkynde, at den flammende ild, der er i solopgangen, giver os en oplevelse af evighedens øjeblikke, der ligesom stiger af havenes dyb. Så ilden og lyset af ånd bliver som levende vand at drikke, som vi kan Gundelach digter. Og det er jo netop også det udtryk, som Jesus bruger om sig selv i mødet ved brønden med den samaritanske kvinde. Jeg er livets vand, siger Jesus. Så vi har altså en salme her i juni, der er spækket med naturbilleder og bibelske referencer, men samtidig vil forkynde, at Jesus Kristus er den levende ånd, livets lys og livets vand. Nu vil vi til slut høre Marlene synge og Elisabeth spille denne måneds salme. Så tak, fordi I endnu en gang så med.